Når man skal sætte sig ind i de akademiske love, blandt andet at man ikke må plagiere, så skal man bruge hovedet og sige, at når man studerer, så er det selvfølgelig ens egne præstationer, der skal bedømmes, og ikke at man ens evne til at skrive af efter andre. Og det er evnen til at tolke, hvad andre har skrevet, og gengive det med ens egne ord, man bliver målt på, og ikke på, at man er vanvittigt dygtig til at sætte 5 lange citater sammen. Hvis man plagierer, så er det ret blodigt. Man vil hyppigt blive bortvist fra universitetet i et år, og hvad værd er, at selvom man bare har plagieret et par sider i et speciale på 100 sider, så er det helt om igen og med et helt nyt emne. Så hvis man for eksempel fusker med plagiering i forbindelse med et speciale, så kan det koste både 1 og 2 år af ens liv. Og det er altså meget lang tid, og virkelig også meget dyrt. De, der plagierer, har hyppigt andre problemer end det med studierne. De er ofte presset af omstændighederne. Det kan være familien, det kan være, at de har fået børn og skal være færdige og føler, at de er gået helt i stå i studiet, og så må de altså lave sådan en nødløsning. Så meget ofte er dem, der har plagieret, faktisk nogle ret sølle skrov, og så har vi så nogen, der er hardcore fupmagere, men dem har vi altså ikke ondt af, men nogle af de andre har vi faktisk ondt af. Det bliver hyppigt opdaget, fordi at censor eller eksaminator faktisk kan genkende teksten. Det kan også være, fordi at nogle medstuderende faktisk visker eller underviseren det i øret. Og hyppigt er det faktisk tilfælde, men hvis vi har en mistanke, så har vi også redskaber, så vi kan gå ind og finde ud af, om det for eksempel er en tekst, der i forvejen ligger på nettet. Og derfor bruger vi den moderne teknologi til at bekæmpe plagiering, lige så vel som nogle af dem, der plagierer, bruger den moderne teknologi til at finde opgaver fra den anden ende af verden, som de tror, vi ikke kender til, og så skriver dem af. Hvert år er der nogen, der bliver snuppet i at plagiere, og det er altså et problem. Det er et stort problem, men det er altså ikke uendelig mange, der plagierer. På Københavns Universitet, der bliver der vel fanget 30-40 stykker sådan for alvor i at plagiere, og så er der sandsynligvis mindst lige så mange, der ikke bliver opdaget, men altså det er ud af 40.000 studerende. Men altså det er noget, der bliver set usædvanligt hårdt på, for det må man altså ikke.